Gitte Dang. Jeg er sanger, og jeg har et sanghus, som hedder House of Singing, hvor man laver en masse sangkurser. Og så har jeg de sidste 10 år snart turneret rundt i diverse danske virksomheder og på uddannelsesinstitutioner som her. Alle de der steder, hvor man måske ikke er så vant til at synge sammen, det er det, som vi skal lave i dag.